Den mystiske grotte. Så lad os gå ind. Der er helt sort. Ja. Tag lige nogle billeder. Og så se, hvad vi fandt derinde. Og se mine hænder. Men det er så brændt, at det flækker af, bare man rører ved det. Det er helt kul. Og det er noget, der har lagt inde i en grotte i rigtig lang tid. Så bare man gør sådan her, kan det endda gå i stykker. Det der, nej, vi skal ikke ødelægge den mere. Nej. Det er pænt dårligt for naturen, tror jeg. Ja. Så, Nå, men... Så er den stol i hvert fald. Random Parkour of Destiny.